Yes, god aften. Den er ved at være 20:10. Netto lukker klokken 11:23. Det er påske, jeg ser i nyheder, at de der supermarkeder, de giver alt deres mad væk, som de lukker i påsken. Jeg ved ikke, om Netto er lukket i morgen og overmorgen. Så tænk på lige at tage ned forbi Netto nu og lige se, om der skulle være sådan nogle super, super tilbud. Jeg skal så på diæt, eller jeg starter på min diæt, fordi jeg har ondt i ryggen. Så nu tager jeg tabe mig nu, så selvom der, altså hvis man nu med Dista Pøls til 2 kroner stykket eller sådan noget, kunne man lige købe nogen til fryseren. Så ellers kunne slæbe 2 cola med hjem eller sådan noget. Så skal vi have tøj på igen. Så jeg skal lige have video, mens video snakker, så jeg skal lige have 200 par minutter. Jeg skal lige pusse næse, lige have en fuld cola og så. Nej, jeg har købt 2 bakker æg, 6 kroner stykke, Lidl. Med 8 passer lige med dato, der er til 4 gange 4 æg. Så jeg har æg her. Så sådan en hygge yoghurt. Så altså også med brød og sådan noget. Jeg har ikke rigtig noget plads i fryseren. Så jeg ved ikke om jeg skulle gøre det. Så jeg er fyldt her. Jeg har ikke rigtig noget plads. Jeg har ikke rigtig sådan plads i fryseren. Så skal jeg ikke lave medisterpøls nu. Jeg ved ikke, hvad jeg skulle købe. Så mangler jeg ikke rigtig noget. Så må jeg så gøre det så. Skal vi gøre det alligevel? Eller skal vi droppe det og gå og sænke? Nej, fordi må jeg ikke chips og sådan noget. Må jeg ikke spise chips, hvis jeg har spist 100 gram bøjser nu, så må jeg ikke købe mere sådan noget. Næste 14 dage sådan noget, for ellers så er det useriøst. Men vi kan så bare slippe 2 colaer med hjem, eller sådan noget smidt. Så vi har bukser på. Kun købe noget
noget, jeg kan bruge. Toiletpapir, kømmehul kan jeg jo altid bruge. Og så er det jo ikke på dagen, så tænkte jeg, at måske ikke købe ikke noget slik og chips. Der var der også nogle sandwich. Der var noget, noget middagsret, så pizza, så skal jeg over, man kunne købe sådan en der, 20 kroner eller så. Så er det ikke noget, slik og chips. Så der er masser af tid. Skal lige have min playlist. Så jeg skal lige lens, inden du smutter afsted. Så skal jeg sende vejret med min dampmaskine, både på dansk og engelsk. Så det er meget sjovt. Du kan ikke bare købe noget, fordi det er billigt. Så må du være med at tænke på, hvad det sådan koster. Altså, du skal ikke købe chips, bare fordi det koster 5 kroner eller så. Det er noget at gøre med mine, kalorier og vægt og så. Matador mix 100 gram eller sådan noget. Jeg synes jeg ikke skulle gøre det, må vente til næste weekend. Så må jeg købe en 100 grams pose.